fanden er det deroppe? Hvad fanden? Dag med dig! Kom med! Velkommen til søndagsturen. Afsnit 4. Det var meningen, vi skulle sige det i går. I dag er vi ude i noget af en bil. Noget af en bil. Lad os sige det sådan. Kig med, så får I se. Er du klar? Ja. Jamen, vi er simpelthen så spændte i dag. Nu har I set, hvad vi har fået lov til at låne. Ferrari 458 Italia. Fuck! Nej. Det er det vildeste, jeg nogensinde har prøvet, så. Jamen, der fik vi lige mærket en 4,5 liters V8 med 570 hestekræfter. Og den her, den er baghjulstrukket, hvis ikke I lige kunne se, at den svinger lige lidt ud med bagenden. Lidt ud med bagenden? Det er jo en af verdens bedste sportsbiler til dato. Den topper bare. Det er simpelthen bare en... Den er fed. Den er fucking fed. Hvis det bliver lidt stille søndagstur i dag. Nej. Nu har vi kørt V8 de sidste 3 søndage. Og det her, det er altså den hårdeste, vi har prøvet. Ja. Jeg ved ikke om... det er ikke sikkert, at vi kan overgå det her i næste weekend. Nej. Det er nok den ultimative sportsvogn. Ja. Det der faktisk er det fedeste ved den her, det er gearkassen. Ja, det er jo altså... Bilen her, den er udviklet på Ferraris Formel 1 værksted. Eller værksted, det er jo et laboratorie, tror jeg man kalder det. Ja, gearskiftene de næsten ligesom en Formel 1 bil. Det er Formel 1, ja. Lyden, den er også næsten ligesom en Formel 1 bil. Den er også næsten lige så hurtig som en Formel 1 bil. Det er for sindssygt. I kan jo nok høre det på lyden. Men det der er helt specielt, det er jo dobbeltkoblet. Og det er en rigtig dobbeltkoblet gearkasse. Den er ikke forkert. Den er ikke forkert. Og det vil sige, at det mister altså ingen form for fart i sin gearskift. Det er helt vildt. Hold da fast derude. Vi prøver lige at give den lidt gas fra 0 af. Åh, 50, tror jeg. Tænker du det samme som jeg med et? Det gør jeg med 2. Og du sindssygt hvor det rum. Dejligt at score. Jeg skal lige åbne. Jeg kan stadig ikke finde ud af det der med at åbne. Ja, tak. Det har man godt mærke, at det er en... Ja. Men man kan sagtens gå på skiferie i den her. Det kan man sagtens. Skiboks på igen. Tagboks. Der kører du. Og de her sæder. Det er sådan nogle kopsæder, man sidder bare... Jeg kan ikke engang gøre sådan her. Jeg rører ikke engang ud af dem. Det er faktisk ret sjovt. Men den er ret nem at køre. Ja, gider jeg kunne prøve. Man kan godt se, at Ferrari de altså har udviklet den her bil til de mennesker, der godt kan lide at køre bil. Dem, der ikke bare kører fra A til B. Sæt. Men altså alt ved rattet. Gearskifterne, som sidder her bag ved rattet. Blinklysene, de sidder her, så du bare lige flytter tommelfingeren, i stedet for at flytte hånden fra rattet. Og alt vinduesvisker, langt lys, alle de forskellige ting, de sidder her ved rattet, så du simpelthen ikke behøver at fjerne dine hænder fra rattet. Det vil sige, at du bør i hvert fald hele tiden have kontrol over det.
over bilen. Og som sagt, så er den utrolig nem at køre. Du kan selvfølgelig slå det hele fra. Og så river den lidt mere, så skal du være lidt dygtigere rent teknisk, for ikke at komme galt afsted. Men man kan altså også godt køre ind som menigmand. Vi kører ind mod noget, vi kender lidt bedre. Vores gode gamle København-stop. Storkøbenhavn! Ja, det er op. Tør du det? Nej. Hvorfor ikke? Det kunne ellers være sindssygt. Ellers så kører dernede af. Stand lige der. Eller lidt helt ned i svinget. Jeg skal bare bakke tilbage. Nu viser vi jer lige bilen. Ja, tak. Der er ikke nogen tvivl om, at det er en fed racerbil. Men det, der gang på gang slår mig som chauffør, det er, at den er utrolig let at køre. Og den er også utrolig behagelig at køre. Behagelig som en racerbil nu kan være behagelig. Det er slet en af de der miljøaktivister. Hvor mange kilometer gør jeg på literen, den der? Tak for den gang. Det var lidt af et afsnit. Ja, der er ikke så meget at sige andet end vi ses på næste søndag.